Jeg kan jo lige få ham med igen, min lille søde hundevalp, Ølle. Husk altid på at like alle mine film ude på YouTube. Lige med det samme, når I får tid til det. Og jeg vil blive rigtig meget glad, hvis I gør det med det samme. Med min lille søde hundevalp, Bøle. Sådan der. Jeg skal lige lidt mere med på egen film. Sådan der.